Ude i skoven bor Peter. Peter ved alt om friluftsliv. Vi har derfor samlet 24 af de bedste råd fra os til dig hele december måned. Vi er nået til 22. december. Hvis man har en tarp, der skal hænges op, hvor der mangler øjer, så man lige kan få spændt den helt rigtig godt op, så kan man faktisk tage en eller anden lille genstand og lægge den under tarpen, og så med et dobbelt halvstik faktisk lave et i gåseøjne øje, så man har et punkt mere, man kan hænge op med. For eksempel ind på midten af tarpen, sæt sådan et dobbelt halvstik, og så træk det op, så man får lidt mere spids, og på den måde så kan vandet ikke ligge sig, men regne af tarpen. Måden at lave et dobbelt halvstik på, som er blevet vist én gang, er jo ved, at man først laver denne her, det enkelte halvstik, som låser, og man tager den nederste af snorene, og laver sådan en lykke med igen. Og så ser det sådan her ud. Så har man lavet dobbelt halvstikket. Snorene, enderne, skal pege hver sin vej. Det gør man så ved, kan jeg lige prøve at gøre det heroppe, at man har sin tarp uden de her øjer, som man gerne vil have. Man finder en lille genstand, en sten eller en kogle. Og så lægger man den ind under tarpen. Så tager man sin bardunline, som jeg tilfældigvis har her, og laver sit dobbelt halvstik. Og nu bliver det lidt småt, og det var derfor, jeg lige viste det før. Sådan her. Og så trækker man bare til i begge ender. Så har man lavet den her lille, smarte ekstra, jeg ved ikke, hvad man kalder sådan en lille dut, men sådan en god lille en til at kunne binde tarpen ekstra meget op i. Her forlader vi Peter, så han kan forberede sig til i morgen, hvor der kommer endnu et råd. Tusind tak, fordi du så med.